Velkommen til video nummer 4 om organisk kemi på B-niveau. Den her video den handler om aldehyder og ketoner. Vi kigger på deres funktionelle grupper, deres navngivning, deres oxidationsreaktioner og deres reaktion med 2,4 DNP og deres fysiske egenskaber. Så den funktionelle gruppe for aldehyder og ketoner er den samme, nemlig en oxgruppe eller en karbonylgruppe. Og det er altså ikke som sådan to forskellige grupper, men det er bare, hvis man omtaler en oxogruppe, så omtaler man dybest set bare, at man har et oxygen, der er dobbeltbundet til et eller andet. Og hvis man karbonyl, så specificerer man, at det ligesom er dobbeltbundet til et karbonatom. Aldehyder og ketoner er jo organiske, så det er ligesom karbonkæden, de er bundet til, så man kan sige, at man kan bruge begge navne om den funktionelle gruppe, sådan set. Det, der så er forskelligt for ketoner og aldehyder, det er, at et aldehyd, det har ligesom den her oxogruppe siddende på et karbonatom, hvor der så sidder et hydrogen og en radikalkæde, en eller anden karbonkæde, mens at en keton ikke har det her hydrogen siddende, men har to radikalkæder siddende i stedet for. Så dybest set vil det jo sige, at hvis du altså har et aldehyd, så har du den her oxogruppe siddende i enden af en eller anden kæde, mens at hvis din oxogruppe sidder inde i midten af en eller anden kæde, så har du en keton. Og derfor er det også lidt værd at bemærke, at aldehyder jo ikke findes cykliske. Fordi hvis du har sådan en cyklisk forbindelse, så har du jo ikke en ende. Så det vil sige, hvis du sætter en oxogruppe, så bliver det jo ligesom per definition en keton. Dermed ikke sagt, at du ikke kan have forbindelser, der både cykliske og indeholder aldehyd, men så skal det jo bare være i nogle sidekæder, de her cykliske forbindelser sidder. Det er jo også værd at bemærke, at et stof som metanal, som altså har to hydrogener bundne til sådan en karbonatom, og så stadigvæk en oxogruppe, den klassificerer man stadigvæk som et aldehyd, selvom den ikke helt opfylder den her regel. Det er også en eneste undtagelse. Men det er ikke sådan, at bare fordi du har en oxogruppe, så kan du med sikkerhed kalde dig for et aldehyd eller en keton. Der findes også molekyler, som indeholder oxogrupper, men som ikke er det, hvis de ligesom har noget mere. Og det er af de væsentlige eksempler at fremhæve carboxylsyre og ester og amider. Og de bliver selvfølgelig dækket i nogle andre videoer, men det er værd at bemærke, at hvis du altså er et aldehyd eller en keton, så har du ligesom kun sådan en oxogruppe bundet til et karbonatom, i umiddelbar nærhed i hvert fald. Navngivningen kan vi starte med aldehyderne, og aldehyderne navngives med endelsen Al. Så her har vi eksempel tre karbonatomer, så det er propan, og så altså endelsen Al, så det er propanal, fordi oxogruppen sidder herinde. Og her der kan vi se, at vi har fem karbonatomer, og så vores oxogruppe, så det er pentanal, og så er det 3,4 dimetylpentanal, fordi der også sidder de her to sidegrupper på nummer 3 og 4. Og det er værd at bemærke her med alkaner, eller aldehyderne hedder det, at der behøver man ikke at sætte noget tal, fordi som sagt, så sidder de jo på definitionen i enden, så de sidder ligesom altid på nummer 1, så ingen grund til at skrive det. Det kan der til gengæld godt være, når man kigger på ketonerne, de er navngivet med endelsen ON. Så der kan vi fx have pentan-3-ON, hvor man er nødt til at fortælle, at den så sidder her på nummer 3 og ikke på nummer 2. Men man kan også godt have sådan en stof som butanon, hvor at oxogruppen sidder her på nummer 2. Og hvis man den kunne så eventuelt sidde her, hvis det skulle også være butanonium, men hvis man så tæller fra den anden side, så giver det jo det samme, så her er det altså ikke nødvendigt at sige, hvor den sidder. Mens det kan det også godt være, hvis man har cykliske ketoner. Hvis der i hvert fald er flere oxogrupper, så er det jo nødvendigt at sige, hvor de sidder i forhold til hinanden, så her har vi eksempelvis cyklopentan 1,2-dion. Omkring deres reaktioner, så er det vigtigt at snakke om redoxreaktioner, altså oxidationer for aldehyder og ketoner. Og det væsentlige er faktisk, fordi det er sådan, de typisk bliver dannet. Så hvis man har en primær alkohol og oxiderer den, så kan man lave et aldehyd. Og har man en sekundær alkohol og oxiderer den, så kan man lave en keton. Det, der så er vigtigt herfra, det er, at aldehydet kan faktisk oxideres videre til en carboxylsyre, mens ketonen ikke kan videre oxideres. Så her er altså en forskel i reaktionstypen på de her to stofklasser. Aldehydet kan videreoxideres, det kan ketonen ikke. De kan selvfølgelig begge to, også ketonen, godt oxideres, hvis det man laver af en forbrændingsreaktion, men det er jo ligesom at snyde, det kan man altid. Man kan altid forbrænde et organisk stof. En anden reaktion, der er vigtig for de her to forbindelser, det er deres reaktion med 2,4-dinitrofenylhydrazin, som på grund af det lange navn tit bare kaldes 2,4-DNP.
Det kan reagere med det her stof sådan, så at hvis man har et aldehyd eller en keton og blander det med 2,4 DMP, så bliver der dannet sådan et gult bundfald. Og det, hvis man blander alle mulige andre stoffer ned til 2,4 DMP, så sker det altså ikke. Så det er ligesom en test, hvor man laver en slags fældningsreaktion for at se, om det stof, man har, enten er et aldehyd eller en keton. Man kan ikke sådan teste, om det er aldehyd eller keton, men man kan til gengæld, hvis man tager og så filtrerer stoffet, kan man lave nogle smeltepunktsanalyser på det stof, man har. Så kan man prøve at få lidt mere information ud om, hvorfor et aldehyd eller hvorfor en keton man har haft. Den her forbindelse, eller den her reaktion, som sagt, man genkender den ved, den laver bundfald, og 2,4 DMP er i øvrigt eller sådan et gul stof, så det vil sige, man har ligesom en gul væske, man hælder noget stof ned i, og så får man, hvis stoffet, man har, er aldehyd eller keton, et bundfald, og hvis ikke, så har man fortsat en gul væske. Og den her reaktion er jo en kondensationsreaktion. Man kan se, at der bliver ligesom slået to molekyler sammen og fraspaltet et vandmolekyl. Og den kaldes også, fordi det jo sådan set er en test for de her stoffer, for Brady's test. Omkring de fysiske egenskaber, så kan man sige, at for både aldehyder og ketoner, der er de sådan set forholdsvis ens. Og det, som er væsentligt for deres polaritet, det er jo, at den her oxogruppe, den er jo polær, så det betyder, at aldehyder og ketoner, de kan godt være polære. De kan selvfølgelig også godt være upolære, fordi de har også den her carbonkæde på sig, så det afhænger sådan set lidt af, hvor man kan sige, hvor stor carbonkæden er i forhold til, hvor mange oxogrupper der er. Og det kan man også godt se, at man kigger på forskellige aldehyders blandbarhed med vand. At man kan se, når man ligesom går op i carbonkædelængde, så går man ned i blandbarhed med vand, fordi der ligesom kun er en oxogruppe til at opveje hele carbonkæden. Og som tommelfingerregel, så kan man sige, at hvis man har et aldehyd eller en keton, hvor et forhold mellem oxogrupper og carbonatomer højst er 1-4, så kan man stadigvæk godt kategorisere det stof som værende polært. Det vil sige, at man kan ligesom sætte en grænse her og sige, butanal og propanal, de er stadigvæk kategoriserbare som polære, mens at pentanal, den er altså upolær. Men det er selvfølgelig altid bedre at kigge på sådan de faktiske tal, end at bruge den her regel. Hvis man ligesom skal give et skud for hoften, så er det meget fint. I øvrigt kan man sige forskellen i blandbarhed mellem aldehyder og ketoner. Man kan sige, at den er forholdsvis ens, når de bliver forholdsvis store, men for de små aldehyder og ketoner, der er der nogle lidt mere komplicerede ting på spil, så det går jeg ikke ind i her. Omkring aldehydernes og ketonernes kogepunkter, så kan man jo igen sige, på grund af den her oxogruppe, så har vi jo noget polært i molekylet, så det betyder, at vi kan begynde at lave de her dipol-dipol bindinger, ud over de London-bindinger, som molekyler selvfølgelig kan lave. Og det betyder jo, at de her aldehyder og ketoner, de har nogle forholdsvis middelmådige kogepunkter. Man kan sige, som udgangspunkt har de højere koge- og smeltepunkterne end alkanerne, men lavere end alkoholerne. Og det kan man egentlig se, hvis man kigger på eksemplerne her, hvor jeg har taget tre molekyler, butan-1-ol, butanon og pentan, som har nogenlunde den samme molarmasse, så derfor de er det meget rimeligt at sammenligne. Og der kan man se, at pentan, den har det laveste kogepunkt, fordi den kan jo kun lave London-bindinger. Butanonen har lidt højere, fordi den kan lave dipol-dipol-bindinger. Men butan-1-olen har det højeste kogepunkt, fordi den jo med sin hydroxygruppe ikke kun kan lave dipol-dipol-bindinger og London-bindinger, men også kan lave hydrogen-bindinger. Så den her regel er sådan set gældende, hvis du ligesom sammenligner alkoholer, aldehyder og ketoner og alkaner, som har samme molarmasse. Alkoholerne højest, derefter aldehyder og ketoner, og så alkanerne. Det vil jeg bare sige. Næste video kommer til at handle om carboxylsyre. Den kan ses her. Og så er der også hjemmesiden med opgaver og quizzer og simulationer.